Vi er et botilbud og et STU-uddannelsestilbud, som henvender sig til unge med særlige forudsætninger og særlige behov. Jeg er udviklingshæmmet, og jeg har svært ved regning nogle gange og de store beløb. Der var nogle ting, jeg ikke var så god til. Jeg har jo et hissetemperament, der har så lært at styre en del nu. Vi arbejder med de unges kompetencer på flere planer. Det handler om den faglige udvikling, men også den personlige og den sociale udvikling. Christian, Ja. der kan lige være nogle få stykker ovenpå til. Vi tager udgangspunkt i hver enkelt elev og ser på, hvad deres stærke sider er, og så arbejder vi videre derfra. Hvis man har haft det svært i sin familie, så kan man komme et sted hen og få støtte og hjælp og alt sådan noget. Og så lærer jeg at blive mere social. Jeg er blevet rigtig godt accepteret, og jeg føler mig tryg ved at være her på 21'eren. Der er tit, vi tager på ture sådan, og finder på noget. Altså, man kommer aldrig til at være alene her. Vi kender de her unge mennesker. Vi ved, hvad det er for nogle problemer, de har, og vi har oplevet nogle af de konflikter, de er involveret i, og vi ved, hvordan vi skal takle dem. Okay, så kan du lige trække 2 kort op. Hej. Hej Christian. Har du været ude at købe ind? Ja, det har jeg. Ja. Hvad skal vi have i dag? Lasagne. Okay. Det går rigtig godt med Christian, fordi Christian er utrolig motiveret. Altså, han havde meget brug for hjælp til madlavning i starten, og du kan se, nu klarer han det alene. Jeg laver mad til 5 mennesker, og nogle gange der spiser lærerne med. Man kan få støtte. Der er altid nogen at snakke med. Man kan jo altid få hjælp, og man kan komme ud og bo for sig selv i en lejlighed. Det havde jeg ikke troet, jeg kunne for 2 år siden. Nu skal jeg så i lejlighed efter sommerferien, og det er meget spændt på, for jeg får nye kontaktlærer til sommer, en der hedder Pernille. Og så skal jeg vise, hvad jeg duer til. Christian har været meget opsat på at skulle flytte i en lejlighed, og derfor har han jo sådan løbende været interesseret i, hvad mangler jeg, for at jeg kan klare mig selv. Lige måske, fordi du har jo nok nogle penge i nogle af dem, som du måske kan. Det skal være i hvert fald nogen, hvor der er nogle 50'er i sig måske. Hvad skal vi starte med, synes du? Jeg skal tage kost. Skal vi tage kostkassen først? Yes, det er 1050. Ja. Ud fra de penge, de nu har, hvad jeg sagde, det kan jo være forskelligt, hvad de har indtjening, så bliver der simpelthen fordelt i de her kuverter, hvad de både godt kunne tænke sig, men også hvad de rent faktisk skal betale hver måned. Vores undervisning, den del af det, vi kalder almenundervisning, foregår typisk i vores undervisningslokaler, og det er dansk og regning og sådan noget, men som regel på en lidt spændende måde og praksisrelateret. Hvad skal det være for noget pålæg? Ja, det er pålægschokolade. Pålægschokolade? Der skal bacon. Der skal bacon? Ja. Så kører I simpelthen ned i fælde A3. Okay. Jeg er rigtig god til plus og minus, hvis det ikke er for høje tal. Ellers så bruger jeg lommeregner, eller hvis lommeregneren så ikke lige virker, eller et eller andet, så tager jeg et stykke papir, skriver tallet ned og vurderer. Og så tænker jeg om, inden jeg skriver det endelige beløb.
Hej Bettina, det er Annika fra 21'eren. Jeg har jo en førsteårselev, Kasper, som rigtig gerne vil i praktik i køkken eller kantine. Det her praktikanter fra 21'eren betyder for mig, at jeg kan få lov til at arbejde med nogle unge mennesker, få lov til at udvikle dem til at få nogle færdigheder, og det er rigtig fantastisk, fordi at der er så stor opbakning for selve 21'eren. Min egen datter har fået lov til både at prøve butik og børnehave og få finde ud af, hvad er bedst for hende. Hvad synes hun er mest spændende, og hvad har hun mest lyst til? Det ser godt ud, Christian. Når du har klaret det her, kan du så ikke lige gå ud og se ud i flaskerummet, at bordet bliver tømt, fordi jeg tror, det er ved at være fyldt. Jo, ikke? Det kan jeg sagtens. Det er i orden, Christian. Tak skal du have. Det var så let. Jeg er rigtig glad for det, og der er mange søde mennesker dernede, og kunderne de spørger om hjælp, hvis der er noget brug for hjælp der. Og jamen, jeg holder mig sådan set godt tryg der. Jeg skal hjem og lave lasagne i aften. Yes. Se de her unge mennesker, fra de kommer ind og opdager, at nu skal jeg til at lære selv at tage beslutninger og finde ud af, hvad jeg vil med mit liv og sådan noget. Og så til at se, hvad der bliver ud af dem, altså det er simpelthen så dejligt. Hun har lært det, hun skal. Hun har været i lære som voksen, og hun er klar til at bo selv og klare sig selv nu. De har gjort sådan, som jeg er, sådan hjælp mig til at komme i lejlighed, og lært mig alt det der med penge, og man ikke kan få alt, hvad man peger på. Altså, jeg har fået det ud af at lære at klare mig selv og sådan noget. Og det er jeg meget glad for. Jeg tror godt, hun skal klare sig. Det tror jeg ikke, hun havde kunnet uden 21'eren. Det tror jeg ikke. De har sådan set lært mig voksenlivet ordentligt at kende, vil jeg sige.